Det her, det er vores børnevåddragt fra Base. Med korte arme og korte ben, det betyder, at den er meget nem at komme ind i. Den er perfekt til de varme sommerdage. På ryggen er der en stærk YKK lynlås. I halsen lukker den godt tæt med velcro. Ærmerne, der er der en god detalje. Her er det med lavet neopren, så de slutter bedre til og holder tæt.